Så er der lavkage, for vi skal på festival og høre hende der Medina der. Ikke Medina her fra byen. Det er stadigvæk totalt olympisk musiksmag. Smag. Hvad er det der Skrillex? Er det sådan noget på film? Ej, det er for alle de rige mennesker inde i Odense. Nå, tøser, i år der kan vi den sgu fuld Rebecca. Er det i orden, HP? Går du bare ind og ski bukserne? Teltet står, og tasken er tømt. OP er ydt, nogle tuber er skønt. Knap den pil, som den er grøn eller guld. Rosse smuk, og campen er fuld. Her på Roskilde. Jeg tror, jeg får total akut patchok, jo. Her på Roskilde. Rigtig godt rundt lever af fløjt. Tager mobil og ringer 112. Fynbo slam, der er penge i lortet. Lol, det er jo Heino. Ryg nu op, det er jo pis typisk. En ren camp er total olympisk, jo. Her på Roskilde. Det er verdens mest vågnat. Her på Roskilde. Her på Roskilde. Jeg lufter lige Günther. Her på Roskilde. Undskyld mig, det der tuber noget. Bliver jeg fuld, eller så er jeg sgu godt. Dans på det dansegulv. For min promille skal være langt over 0, jo. Ba, ba, bajer. Ba, ba, bajer. Ba, ba, bajer. Ba, ba, bajer. Campen er preppet, billetter er klar. Har gode vaner med fra mor og far. For Søko blot et kæmpe plus. Vi deler kopper til vores numsejuice, jo. Her på Roskilde. Det var sgu en hat. Her på Roskilde. Fællesskab og velbehag. Utidige damer drikker lavkage. I vores camp elsker alle besøg. Kom og forbrunder fra den fynske ø, ja. Her på Roskilde. Så er det op med lapperne til sig. Her på Roskilde. Her på Roskilde. Så er det bare op til orange scene med os. Her på Roskilde. Så glæder vi os bare nødvendigt til at komme og høre noget musik og ligge i camp hos jer. Hvis der er noget, jeg bare rigtig elsker, så er det at vågne i et varmt telt med tømmermænd midt om sommeren, jo. Okay, og hvis I bare synes, det var totalt i orden musiksmag, så kan I bare skrive til os. Og skrive til HP, for I har hendes mail, jo. Godt!